Jeg var en af de første her i området til at lave den franske hotdog. Jeg kunne bare mærke, at den pølse, den skulle ned i det brød og fyldes med dressing til kanten, ikke? Hvad er det med mine venner gør? Forstår jeg ikke. Hver for sig, der er I bare en pølse og et brød. Men sammen, der er en fransk hotdog, ikke? Da brødet og pølsen først fandt hinanden, så var der intet, der kunne skille dem.